Den måde, man bedst mærker det på, er en taknemmelighed fra brugerens side. At de simpelthen bare har været glade for, at man har taget sin tid til at rumme dem og lytte på, hvad de nu engang har haft at sige. Jeg hedder Ida, og jeg er uddannet sygeplejerske. Jeg har arbejdet i psykiatrien, og så er jeg frivillig hos Livsliniens netrådgivning. I en typisk vagt på Livslinien, der kommer jeg ind, og så snakker jeg kort med mine kollegaer herinde. Så tænder jeg computeren, og så orienterer jeg mig om, hvor meget der ligger, hvor meget arbejde jeg har. Når jeg skriver med brugeren, så er det ofte et behov fra deres side om, at man lytter, og man er til stede i det behov, de har. Det er meget sjældent, at jeg skal ringe efter hjælp, eller at der er noget, der er så svært, at jeg har brug for hjælp udefra. At man kommunikerer på skrift, giver brugeren en mere anonym og en mere tryg ramme for at kunne fortælle om det, som er allermest svært. Jeg har oplevet, at noget var svært få gange, men når det har været svært, så har jeg både talt med mine kollegaer, og jeg har talt med sekretariatet, som altid formår at gennemarbejde det og tale det igennem, indtil det ikke fylder mere for en. På mit hold der har vi et helt særligt sammenhold. Det gør, at jeg altid er tryg, og at jeg føler, at jeg kan spørge om hjælp, hvis jeg har brug for det. Og jeg føler mig altid klædt på til en vagt, når de er her. Det fællesskab, jeg oplever herinde, har jeg aldrig oplevet nogen andre steder. Så bliv frivillig rådgiver og gør en forskel sammen med mig.